Sikkerhedsinstruks for MS Snyk. Denne video giver dig indsigt i forhold, du har brug for at vide noget om, når du sejler med Snyk. I alle rum på skibet finder du en oversigt over, hvor sikkerhedsudstyr findes. 3 steder på skibet findes redningskranse, og midt på skibet findes 2 redningsflåder og en brandslange. Bag på skibet hænger en jolle. I alle rum på skibet forefindes brandslukningsudstyr, og i forreste kahyt førstehjælp. I alle situationer er mandskabet den øverste instans ombord. Mandskabet er trænet i, hvad de skal gøre under en nødsituation og vil lede jer sikkert igennem. I situationer, hvor det er nødvendigt, er det mandskabet, der uddeler redningsveste og søsætter redningsflåder. Under sidepladserne på øverste dæk findes redningsvestene. Disse udleveres af mandskabet. MS Snyk har 26 redningsveste til voksne og 3 til børn. Nu vil jeg gennemgå, hvordan man tager redningsvesten på. Tag redningsvesten på som en jakke. Luk klikspændet og stram til. Luk skridtjorden og stram til. Hvis det er nødvendigt, tag hætten på og stram til. Vesten er nu klar til brug, og er det nødvendigt at hoppe i vandet, skal du hoppe med fødderne først. Lys på redningsvesten aktiveres automatisk i vandet. Ved mand over bord er det utrolig vigtigt, at alting foregår planmæssigt. Som du kan se i det næste videoklip, er der kun få sekunder at handle på. Når en person falder over bord, vil du typisk kun kunne se hovedet af vedkommende. Efter 13 sekunder med normal hastighed, taber man typisk vedkommende af syne. I de næste par slides vil vi gennemgå, hvad I som passagerer skal gøre ved mand over bord. Når du observerer en mand over bord, skal du straks råbe af din lungers fulde kraft, mand over bord. De tilstødende passagerer skal ligeledes råbe mand over bord, sådan så alle bliver advaret. Og især er det vigtigt, at skibets mandskab bliver adviseret. Ved mand over bord skal der konstant peges i den retning, som den overbordfaldende ligger i. Imens der bliver udpeget og råbt mand over bord, er det vigtigt, at der bliver kastet en krans i vandet til den overbordfaldende, og at skibets mandskab adviseres. Skibet vil nu vende mod den overbordfaldende, og det er vigtigt, at den person, der peger, ligesom er opmærksom på at korrigere. Nu begynder bjærgningen, og der bliver eventuelt slået alarm. Under bjærgningen kan det være, at I som passagerer bliver bedt om at assistere mandskabet. Tak fordi du fulgte med, og er der opstået spørgsmål, er du velkommen til at henvende dig til skibets mandskab. Ha' en rigtig god tur. Du er velkommen til at besøge os på vores hjemmeside eller på Facebook.